Folkens, jeg vil gerne vise, hvordan man bruger musik-appen i den nye macOS-opdatering. Så hvis man bare åbner musik, så kan vi se, hvis jeg lige gør skærmen stor, så kan vi se, at nu starter vi ligesom på mit bibliotek. Jeg har et Apple Music-abonnement. Kan stærkt anbefale det. Har prøvet Spotify. Jeg er ikke lige typen til layoutet og sådan, så jeg kan bedre lide Apple Music. Men i hvert fald så er vi i biblioteket nu, og det her det er den side, der hedder sidst tilføjet. Og her kan man se de albums, jeg sidst har hentet ned eller købt. Og sådan som det fungerer nu her, det er, at, at man kan trykke afspil bare for at afspille albumet. Eller man kan trykke på den her sky med pilen ned for at hente albumet til offline. Og her på de tre prikker har vi så en masse muligheder. Men det går vi ikke så meget i dybden med. Ellers ser det meget ud, som det gjorde før. Hvad hedder det? Hvis vi nu skulle tage kunstner, så har vi... Ja, det er også lidt det samme. Vi har alle de kunstnere, vi har i vores bibliotek. Album... Det er sådan set også det samme som før. Der har vi bare en samling over alle de album, som man nu har. Og sange. Det er simpelthen så bare en liste over alle de sange, at vi har. Hvis vi så skal tage playlister, det er meget det samme. Vi har playlisterne herude i venstre side. Den her, den er fra Apple Music, og de andre, dem har jeg selv lavet. Så det er egentlig meget det samme. Så har vi i Apple Music, der har vi til dig. Hvis man har haft en tidligere version af Apple Music, så kender man også godt dette bibliotek. Jeg er sådan en, der lytter meget til klassisk og filmmusik, så som I kan se, har jeg meget filmmusik og klassisk Ludoslavski og John Williams og alt muligt. Så har vi Browse. Og her kan vi sådan set se, hvad der ligesom er populært for tiden. New Music Daily. Og musik efter stemning. Den kan man bruge, hvis man for eksempel skal... holde fokus i skolen eller sådan. Så kan man gå ind under fokus. Og så er der nogle forskellige playlister og radioer, som sådan set bare spiller noget musik, der er genereret af Apple Music efter den samme stil. Så det minder meget om Spotify. Så der er egentlig ikke rigtig lavet så meget om her. Det jeg bruger mest i Browse, det er genre. Der kan man gå ind, så kan man vælge den genre, man nu er til. Hvis vi for eksempel bare skulle gå ind i klassisk, så ser det egentlig meget ud som om det ud som det plejer. Man har playlister og radiostationer, essentielle albums og kuratorer. Så det er egentlig meget det samme. Så har vi radio, og det er jo her, hvor alle radiostationerne ligesom er samlet, og også nogle udsendelser. Jeg har personligt aldrig brugt det. Det samme med Beats 1, det har jeg heller aldrig brugt. Eller alle showsene. Jeg lytter mest til musik på Apple Music. Der er også radio, hvis man er til sådan noget. Og podcasts, det skal man altså finde i i podcast-appen, fordi at nu er det blevet delt op i tre apps. Jeg har lige lagt mærke til opløsningen på DRP4. Jeg går nok ikke særlig godt. Nå. Men nu har vi vist været igennem hele musik, så jeg tænker egentlig bare, at vi også tager podcasts, og jeg kan faktisk bedre lide, at den er opdelt i tre, men det er jo bare min subjektive mening. Jeg synes, at det er mere overskueligt, og hvis vi bare lige hurtigt skal tage podcasts, så har vi Lyt Nu, som er dit bibliotek, det du ligesom har. Browse, der kan du ligesom finde de forskellige genrer, nyt og spændende, true stories, science shows. Og så ved populære, det giver jo egentlig sig selv. Masser af Monopolet, det lytter min mor meget til. Jeg lytter meget til en podcast, der hedder Dårligdommerne. Senest opdateret, det er sådan set også mit bibliotek. Og udsendelser,
ja, det er egentlig alle sammen min bibliotek. Det er bare ja, sat op på en anden måde, vil jeg sige. Så har vi de hentede, altså til offline. Og det er sådan cirka det, der er om podcast. Jeg vil sige for Spotify hele tiden. Så har vi så TV-appen, og som sagt, før var alle appsene ligesom samlet i iTunes. Og her kan vi se mit bibliotek, eller ja, dem jeg har på min liste. Alien, virkelig god film. The Wolverine, Matrix-trilogien. Og der kommer også noget nyt, der hedder Apple TV Plus. Det kommer den 1. november. Der er nogle serier, jeg synes ser meget interessant ud. Blandt andet, det var det her, M. Night Shyamalan, Servant. Det ser faktisk ret spændende ud. Men ellers så er det egentlig også bare sådan, du kender det med Apple TV-designet, som man måske har vendt sig til. Men jeg tror egentlig bare, at det var det, og jeg tror, jeg vil slutte videoen her. Så tak fordi I så med, og ja, jeg håber, I har det godt. Vi ses. Hej.